Hej, det er Mark om Kine her, og velkommen tilbage til Bob, Comics Bob, og jeg håber, jeres dag er mindst så fed som min er for min, den er retter ikke over. Hvis du kan lade det, så er vi ude i rummet nu, fordi, ja, det er den drejning, historien åbenbart tager med Comics Bob. Ja, jeg ved ikke helt, hvor den skæmt, men vi er ude i rummet nu. Han leder efter Gud fra en rumkæreste, fordi han har altid interesseret en ny kæreste, og vi kan jo starte med at give den der en blomst. Altså, fordi... Det make peace, not war, ikke også? Vi kommer fra jorden. Vi kommer med fred! Oh la la. Det er første skridt til at gøre den der lille planet beboelig. Ja. Velkommen. Skal vi tage på talen, eller skal vi ikke tage på talen? Sushi. Hvis i tvivl, altid... Man bør faktisk ikke spise sushi. Man bør faktisk ikke spise så meget fisk, har jeg hørt. Og det passer mig fint, for jeg bryder mig ikke om fisk. Ligesom på talen der, den bryder sig ikke om fisk. Så det fik han tilbage igen. Og så er det så forfra! Okay, lad os give den en rummarket. Jeg er sikker på, at den sætter pris på. Jeg er lidt tvivl om, hvad der er, der sker lige nu. Det var bare at sige. Det var, at vi flotter ind. Okay. Det er godt klaret. Godt klaret, Gudfar. Hvad sker? Er vi så hjemme? Vi er i fremtiden nu. Vi er i fremtiden. Comics Bob af. Eller i teknisk set må det være nutiden. Fremtiden for ham. Og der hvor Comics Bob kommer, der bruger man slanger til det hele. Så det kan de lige så godt vente sig til. Vi har slanger. Og vi bruger slangerne. Ikke også? Okay, så er der sådan en kat der. Vi giver en fisk eller en mus. Vi har jo fisken, har vi ikke? Vi har fisken. Katte elsker fisk. Vær så god. Yeah. Hvorfor var det en... Okay, så hvis vi giver den musen, så bytter vi, eller... Jeg forstår det ikke. Kom til Gamerlife med Comkeen. Se turplan og køb billetter på comkeen.dk, inden der er udsolgt. Goddag, kat. Du har lige præcis den der powerkobler, jeg skal bruge til at reparere mit rumskib. Som... Hvad skal der en mus? Jeg skal bruge den der ting der, sgu ikke? Jeg er forvirret. Sgu ikke bruge den der ting, katten havde? Okay, skorsten, så tror folk bare julemanden. Jeg har måske den rigtige til at være julemanden. Ja, ja, ja. Sådan. Vi gør det. Okay, så... Hvad er det? Okay, så katten har den, vi skal bruge. Vi er nede... Okay, vi er julemanden nu. Genial. Genial, genial. Okay, okay. Så hvordan vi skal... Undskyld mig. Undskyld mig. Giv hende lige noget juletøj. Hvad? Så er vi julemanden nu? Så tænker man bare, det er fint, eller? Jeg er forvirret. Hej, Miss Cat. Jeg kan ryste... Vi bruger papirfly. Vi bruger papirfløde. Sådan, hvad siger til den her? Det var korrekt. Fordi vi er sindssyge, altså. Vi ved lige på... Hvorfor er vi julemanden nu? Jeg forstår det ikke. Kan du ikke bare tage den? Jeg tænker, du skal bruge battet. Vi bruger en flue. Vi har en flue gemt op bagved. Så vi gør det! Vi har powerkobleren nu. Så skal vi bare få ud af, hvordan vi får hende der pigen med hjem. Fordi jeg tænker, det skulle vi åbenbart ikke, eller? Det skal vi ikke, eller? Okay, det ser koldt ud, det der uden fødder. Det var bare at sige. Eller uden sko på. Det var bare at sige. Okay, hvor skal jeg nu? Skal vi ned i kloakken nu? Eller en traktor? Hvis du kan vælge mellem kloak eller traktor, så altid vælg traktor. Yeah! Yeah! Okay, det var fejl. Vi skal ned i kloakken. Vi skal ned i kloakken, så. Ja, men så hopper vi bare ned gennem dækslet. Vi gjorde det. Okay. Jeg vil ikke vide, hvad der var ned i kloakken. Vi snakker ikke om, hvad der var ned i kloakken. Fordi der var... Vi snakker ikke om det. Vi snakker om det, og vi glemmer det. Til gengæld fortsætter eventuelt... Undskyld mig. Hallo? Er det dig, der er julemanden? Okay. Så vi kan... Jeg forstår ikke, hvad de to valgmuligheder gør! Vi kan lade som om vi er en død pigedukke. Eller vi kan give ham håndjern på. Hvad er noget? Jeg forstår det. Vi skal give ham pigedukken. Okay, vi foreslog i stedet for noget, så det var ikke det, vi ville. Det var ikke det, vi ville. No thanks. Wee, det er på tid her. Hvad laver du her? Oh my god! Det ved jeg ikke. Men det er din, du har været artig i år, så her får du en uartig dukke. Jeg ved ikke helt, hvad der foregår det dog. Værsgo. Det er en Barbie-duk. Og han elskede Barbie-dukken. Det er fint nok. I don't judge, man. Grædende baby. Det er lige job for julemanden, grædende baby. Vi bruger brandhanen. Se her, baby. Vil du se noget sjovt? Se, hvor det ikke skægt. Hahaha, nu er babyen væk. Vi skal tilbage til fremtiden. Men... Vi kommer jo fra fortiden. Eller gør vi? Kan fremtiden også bestå af sten eller... Det kan du da godt.
Okay. Vi skal op på, hvad er det, 77 miles per... Der er en lille hund der. Okay, hvad så? Skal vi give den halsbånd på, eller... Vi giver den pighalsbånd, den vil den elske. Den vil elske at blive en biskhund. Hvad noget? Yeah! Rrr. Det kommer vi til at fortryde senere, gør vi ikke? Jeg tror, det er fint nok. Det er fint. Bob, du skal tilbage til fremtiden. Vi skal bare finde et sted, hvor vi kan køre hurtigt. Det er åbenbart ikke lige her, Bob. Der er hunde og træer. Juletræ! Vi sætter ild til det. Hvornår har det nogensinde ikke været en god idé at sætte ild til ting? Altså... Sådan. Hvorfor var det ikke en... Hvordan kan det ikke være en... Okay, bilen er så lavet af flamingo og brændbar selv. Det vidste jeg ikke. Jeg vidste ikke, at bilen også kunne brænde, vel? Vi prøver i stedet for at give træet en gave, som vi havde om bag. Jeg forstår ikke, hvorfor du altid har gemt tingene om bag. Nu har du trods alt et bagagerum, de kan være i. De kan være på passagers. Du behøver ikke have det hele i det forbudte sted lige nu, vel? Okay. Bilen kan vel flyve, kan den ikke? Det kunne den ikke. Nej, nu er den ikke nogen hjul. Noget af det vigtigste på en bil, det er hjulene, så det er et problem. Så vi ser lige en reklam. Okay, og så kan vi bruge hatten, ikke? Og så bruger vi hatten, fordi det giver mening. Sikkert, når vi ser det lige om lidt. Hat på en hat. Okay, så tror de, jeg arbejder der. Så flytter de bilen. Hvad så med mig? Hallo? Okay. Det er ikke en succes. Hvad med mig? Hvad skal du nu gøre? Det kan du ikke, det der. Det kunne godt. Okay, det er fint nok. Det er fuldstændig sådan, jeg får. Hvorfor, hvis du kunne flyve før, hvorfor gjorde du så ikke nu? Jamen altså. Ja, du skal ikke se glad i julemand. Der er ikke noget at være glad for. Okay, så nu er vi så landet på en anden planet. Tilbage i fortiden igen. Eller sådan noget. Og vi kan enten ende og drikke det helt, eller... drikke det. Vi drikker lavaen. Det er det eneste rigtige at gøre. Hvordan der? Det var måske lige dumt nok. Men jeg forstod ikke det andet, vel? Hvis man ikke forstår det, skal man ikke gøre det. Ligesom bitcoin. Lad være med det, hvis ikke du forstår det. Vi bruger i stedet for spisepindene til... Hvad ved jeg? Værsgo. Hvad var det? Hvad skete der? Hvad lagde vi ud på lavaen, som blev til... Okay. Det var den, vi gav en blomst tidligere. Du bider. Slap af. Jamen, jeg gav dig en blomst. Er vi ikke venner? Tag den her. Jeg ved ikke, hvad der er, men værsgo. Du må gerne få den. En halsbånd, er det noget? Er det noget med en halsbånd? Ja, nu er den min! Vi har en ven nu! Okay, hvad er det der? Er det et offentligt toilet på en planet, eller? Okay, så vi har et rumskib nu. Det havde vi også før med bilen, tydeligvis. Men vi har et nyt rumskib nu, om det er vigtigt. Vi har vores egen kælehund. Og... Jeg ved ikke, hvad hans plan er nu. Men... Rød eller grøn? Altid grøn. Bzzzt. Ja, så vi er krømpet nu. Vi er blevet krømpet nu. Og det er vigtigt for... Okay, så... Vi redder hende! Vi har håndtaget. Hvad er det for et skraldhåndtag? Det kan du ikke... Hvad? Hallo? Jamen, så hold godt fast, fordi så bruger vi bare motorsaven. Ikke også? Det er sikkert... Vi skal bare passe på. Pas nu på. Pas på benene. Okay. We did it! Det var mig, der ramte dig! Okay, Bob er sammen med den første kæreste igen. Nu har vi rumvæsenet, som vi lige skal give en ballon. Og så slipper vi væk. Sammen i fællesskab sammen. Her er der en ballon. Wow! Ballonen virker hver gang! Det var bare at sige, det har ikke lykkes at... Hey! Det virkede! Okay, så vi har stjålet både pigen og... Vi har stjålet dens kælehund, så new levels next week, coming soon. What the crap, er vi færdige? Okay, så vi er færdige, fordi de her, we already shoot new stars, new levels next week. Hvad det? Ej! Men vi har reddet pigen, så nu, Bob har det problem nu, at han har en kæreste hjemme, som han skal finde ud af, hvad han gør med. Han har den nye pige, han har en hund, han skal fodre, og han skal finde ud af, hvordan han kommer hjem også. Fordi jeg er lidt i tvivl, om han har flygtet fra rumskibet nu, eller om han skal have overtaget rumskibet, og så er rumvæsenet der... Jeg ved det ikke. Bob har store problemer lige nu, og jeg skal nok holde øje med, hvad der sker, og så laver en ny video, så snart der er nok level til, at det kan lade sig gøre. Så skal vi ikke sige, at du liker den her video, fordi du elskede den, og fordi det var lidt tynd, og den var lidt kort. Og så ses vi bare, lige så snart der kommer flere levels til Comics Bob. Skal vi ikke sige det?